Her er helikopteren, der ikke virker helt. Jeg kan starte med at vise det, der virker, nemlig lige i øjeblikket, nemlig sidereguleringen. Det er, så nu går den op, den der i venstre side af helikopteren. Man ser den forfra, så det er højre side af billedet. Og nu går den ned. Men så prøver vi den over i den anden side, først frem. Der er lidt reaktion, så tilbage, der står den fuldstændig stille. Og nu er der faktisk ingen reaktion på frem eller tilbage. Men det er lidt forskelligt. Samtidig virker det, og samtidig virker det ikke. Lige nu har der været en længere periode, hvor det ikke virker. Absolut ingen reaktion tilbage, og en lille smule frem.